Goddag skulle jeg lige til at sige. Goddag tilbage i Danmark. Jeg har lovet et par stykker her snart at sende noget fra Danmark, eller slød og brøvl fra Down Under. Og jeg skal ud på min løbetur nu, og jeg vil prøve at se, om mit kamera kan holde strøm, så I lige kan få en lille smag af, hvad der sker. Heromme bag ved mig, der er gederne. Det er mine naboer. Det er nogle dejlige naboer. Dem kan man ikke lave. De er godt nok ved at begynde at æde hækken, men det er så hvad det er. De er jo sultne, de kræ. Men jeg håber, I vil nyde min lille løbetur. Jeg nyder den i hvert fald. Der er vanvittigt smukke udsigter her. Der er natur omkring mig. Der er bush. Det her, det er naboens, heste, hvad kalder man sådan en? Ranch? Farm? Hvad kalder man sådan noget? Jeg ved det ikke. Det er også lige meget. Hesteopdrætter. Og der er bare heste overalt, og det er fedt. Men jeg går lige et stykke, fordi ellers så bliver hestene bange, hvis der bare løber tonser forbi. Så I kan lige sige hej til den. Det er skidesmukt, jeg ved det. Nogle af jer vil måske tænke, at det er lidt åndssvagt at løbe nu. Ja, det kan måske egentlig godt være. Det er pisse varmt. Klokken er 5:15. Men det er det mindste begynder at køle ned. Nej, jeg låste lige hernede. Okay. Ja. Og det her, det er et minefelt i mere end en betydning. Der ligger simpelthen lort over det hele. Så man skal virkelig passe på og være varsom, hvor man træder. Fordi der er ikke bare lort, men der er mudder over det hele her. Men det gør det hele lidt mere udfordrende og lidt mere sjovt. Okay. Så nyd min løbetur. Wow. Nyd udsigten, nyd naturen. Jeg vil nyde den. Jeg vil prøve at vise så meget af den. Og den bliver rystende. Den er rystende. Ikke mentalt rystende. Så nyd turen. Vi ses. Guys, jeg ved ikke, om I kan se det her. Jeg håber, I kan. For det her, det er bare fantastisk. Det her, det er, som I måske så, Saddlestruck. Og det er virkelig en sædende. Det er mildest talt breathtaking. I mere end en forstand, hvis det er, som man løber i hvert fald. Det er simpelthen, det er skidesmukt det her. Det er en dal, vi befinder os i, venner. Det er... Nogle gange har jeg været op her, og så
hørt wallabies. Hvad snøvsen var det? Nå, ja. Nogle insekter de bider hårdere end andre, sådan er det. Men det er fantastisk smukt her omkring. Det er helt vildt. Det her, det skal lige siges, det er ikke den rute, jeg løber. Det er bare den rute, jeg går for at få en udsigt på det her, venner. Det er fantastisk. Bare hør lyne. Hør den australske natur. Meget den er anderledes i forhold til den danske. Det er fint. Og den har sin helt egen charme. Indimellem kan man finde nogle små perler. Ja, det var ikke skide let at se, hvad der sker på det billede. Men det her billede, det er skidesmukt. Det er fedt. Det er natur. Du kan finde det overalt. Du kan finde det på Grønland, så der er lige en hilsen til Grønland. Du kan finde det overalt. Du kan finde det på direkte den anden side af jordkloden. Det er bare et spørgsmål om at lede, venner. Du kan nyde naturen, hvor end du vil. Naturen er der. Den er der ikke for dig. Du er der for den. Så hjælp den. Og hold den smuk. Den skal ikke holde sig smuk for dig. Du skal passe på den. Og værne om den. Så nu. Jeg tror, jeg vil prøve at løbe lidt ned i dalen. Jeg tager ikke klippesiden den her gang. Jeg tager den måske lidt mere, nogen vil måske sige for civiliseret vej. Jeg tager stien igen, som jeg lige var ved at løbe for langt for. Så nyd lidt mere. Hold fast. Naturen. Jeg vil sige tak for nu. Håber I nyder et lille udklip af min løbetur. Og så jeg prøver at fokusere lidt på den, i stedet for at prøve på at filme et eller andet, der ryster helt vildt. Men jeg håber I nød den. Jeg nyder naturen. Jeg håber I nyder naturen. Pas på hinanden og naturen derude.